Nå, Henrik, så er det dag nummer 2, og vi er på vej på arbejde her om tidlig morgen kl. 7.33, du. Så her, der går vi altså. Det vil sige, det er faktisk ligesom at gå på din landevej, Henrik. Ikke? Så kan du godt se. Og der skal vi gå cirka 2 kilometer her. Sådan cirka. Måske 1.800 meter. Så der går vi bare her, du. Lige så stille og roligt. Okay, dog, vi har god tid. Vi skal først møde klokken 8, Henrik. Det er jo direktørtid, jo. Så det er fedt nok, jo. Så går vi bare derudad, da. Nej. Det kan du godt forstå, ikke? Hold da fast, der kørte Henrik, mand. Nej, det gjorde han ikke, du. Vi hygger os bare, du. Ja. Så vi bare, Henrik. Bare derudad. Jeg skal gå langt. Rigtig langt. Uish. Det her, det er din landvej, Henrik. Sådan cirka plus minus. Så skal vi bare helt ned i enden, du. Jeg har sat mig langt, du. Ikke? Vi har jo også lige cyklet helt ned til stationen. Så har vi taget toget. Så har vi... hvad har vi så? Så har vi taget bussen nu her. Og så skal vi til at gå nu. Ej. Og Henrik, der sagde, at der var langt. For Henrik er der langt. Men for os rigtige gutter, der er der ikke langt. Går bare med vores ben, du. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Så det er godt nok. Ja. Det er en fed bimmer, den der. Er du sindssygt, man.
Ja. Men her kan vi jo filme i Teams-vis jo. Men det gider jeg ikke. Det er bare tegn på, at der er alt for langt. Ikke? Der har vi danske fragt, mand. Så... vi ses, folkens. Kan I have det godt derude? Og så husk at møde op på arbejde. Ja, ja. Skal bare gå derudad.